Montering via bordstativ. Her der har vi bordstativet til at sætte her. Skruetvinge. Sådan. Sidder fast. Så har vi daksefonen her. Og en skrue. Skruen går op her. Det der. Så sidder daksefonen fast. Så i stedet for at skrue på en skrue hernede, hvilket jeg synes er lidt åndssvagt, jeg vil egentlig sætte den fast hernede, men den sidder ikke fast. Man kan stramme sådan her, hvis man vil, men du behøver bare at stramme her. Sådan der. Det er ligegyldigt, at den vender den vej der. Så er det meget hurtigt at skifte. Sådan der. Så afmontering. Og her der kan du se, lad os se, kan man se det her. Hvor meget den giver sig her. Den har lidt den der fornemmelse af, at det er lidt on-off med den der. Men hvis man skulle undgå det, så blev jeg nødt til at lave den endnu mere buet, og så skulle man bruge mange flere kræfter på at spille den. Sådan det. Så er der jo så det berømte mikrofonstativ her. Kan vi lige tage den her op, skrue på. Så, indstil højde. Stram den godt der. Eventuelt er en fod, når man spiller, kan man have en fod på der. Så. Saxofon. Ja.